Jeg er virkelig spændt, fordi at for New York, lad os starte der, fordi at jeg har været i snak med nogle fodboldklubber i New York, og det er en kæmpe drøm af min egentlig, og skabe mulighederne og få mulighed for at spille fodbold i USA, i New York. Det føles kæmpestort selv at tage de her træk her, eller tage de her skridt her egentlig, for at opnå det her, men også bare for at skabe den her mulighed for mig selv. Jeg kan mærke, det kribler i mig bare det, jeg snakker i det om det lige nu, og dykker ned i det, fordi at jeg har spillet fodbold siden jeg var 6 år gammel, og har siden jeg har været teenager, har jeg haft sådan en virkelig stor passion for fodbold i USA, fordi at altså, det er bare kæmpestort derovre, og nu har jeg også været der dengang, jeg var i den alder, og kunne bare mærke altså sådan i mig selv, hvordan er det sådan blomstret op i mig selv, når jeg så fodbold derovre, når jeg så, hvordan at de er, altså bare generelt for sport, at det bare er kæmpestort derovre, basketball, tennis, bare, ja, alt egentlig, eller ikke alt, men altså, det er jeg bare virkelig spændt på at se, og på et tidspunkt, der ville jeg faktisk have sat noget sammen her til YouTube fra USA, men det er også bare sjovt, eller spændende, og sådan interessant, og fascinerende, alt muligt at se, hvordan at jeg sådan personligt har udviklet mig, og mine videoer her på YouTube, hvordan det sådan er forløbet på en eller anden vis, og det jeg laver nu. Jeg er også bare mega nervøs lige nu på kamera, kan jeg mærke, fordi det føles stort, og der er mange følelser omkring det, fordi jeg har været i USA flere gange tidligere, men det er så lang tid siden, og der er sket så meget for mig personligt siden. Ikke nødvendigvis, at de jo ved om, fordi jeg ikke har fortalt om det, men det er det, jeg sådan ligesom vil prøve at komme og få op her på YouTube mere, fordi det er mere mig egentlig, end det, jeg tidligere har postet. Og det tror jeg også, at det er det, der sådan skræmmer mig ret meget, at jeg kan mærke, at jeg går ind i noget nyt nu her. Og måske vil jeg egentlig sådan slette nogle af mine gamle videoer, fordi at det her, når man starter på YouTube, hvis man starter på YouTube, og når man så ser frem, flere år frem, eller ja, hvor længe det er frem, så ser man måske lige pludselig tilbage og tænker, hvad var det egentlig, jeg havde gang i der? Men altså, det er jo, det kan være en del af en personlig udvikling, og nu har jeg selv gået til terapi nok de seneste 4 år, terapi og psykolog, efter at jeg mistede min far i 18. Det er snart 18, 19, 20, 23, 24, det er snart sådan faktisk 6 år siden her, den 11. i 4. Hvor jeg også er i USA, så det bliver også bare helt crazy, så der er også noget omkring det for mig, og sådan at mærke det her, hold da kæft, nu er det 6 år siden, at det føles så syret, at jeg ikke har haft min far i 6 år. Det er bare virkelig hårdt. Det er noget, jeg har svært ved at snakke om. Det er noget, at jeg tror, at det er noget, vi som samfund generelt er svært ved at snakke om, fordi at det jo handler om noget så sårbart, at det her, altså som, ja, om at tage stilling til. Jeg sagde noget til min terapeut en dag om, at det her med, at når vi egentlig snakker om,
om døden i de her grupper, jeg har været med i, jamen så handler det også om lige så meget om, hvad er det, man så egentlig finder ud af? Altså, hvad er det, hvad vil vi med livet? Hvad vil du med livet? Og det er et eller andet sted, at puha, det er hårdt. Fordi nogle gange kan man bare gå igennem livet og være sådan, jeg gør bare det her. Og sådan har jeg til dels været på nogle måder nok. Og alligevel har jeg også haft nogle mål og nogle drømme, og har valgt altid været ret så målrettet med nogle specifikke ting. Og det er det, jeg er blevet endnu mere, tror jeg. Eller ja, det er jeg. Og det kan være sådan, det ved jeg ikke. Lige nu tror jeg bare, at jeg snakker som et vandfald egentlig. Men jeg ja, jeg tror, jeg vil gå på toilet, så vil jeg måske prøve at sådan lidt visuelt vise jer, hvad det er, at jeg gerne vil, hvordan jeg gerne vil have min lejlighed til at være her, fordi at jeg blev lidt inspireret, jeg blev meget inspireret af en af de bøger, som jeg har læst. Jeg kan lige prøve at vise jer den. Jeg har næsten læst den til ende, men det er den her Make Brilliant Work, og jeg føler faktisk næsten, at jeg har været i kontakt med ham, fordi at han har liket et af mine billeder, jeg har delt på Instagram, Rod Judkins. Så ja, det er den her bog her, og den på et tidspunkt, der skriver han også, at man skal gå dokumentere det arbejde, man laver. Eller det kan være en rigtig god idé, fordi at det arbejde, man laver, det er en kreativ proces. Det er noget, folk kan blive inspireret af. Det er noget, andre kan have gavn af. Og jeg tror også bare, i rigtig lang tid har jeg gerne ville det, som jeg også gør nu. Men det har også bare været vildt angstprovokerende, for det er også bare sådan, det er også bare mig, som der sådan gerne vil ud. Og det er sådan, puh, ja, det er altså ret sådan sårbare. Det gør også lige op for mig her, da jeg oplevede den første video her, at der var faktisk 18.000, der har været inde og se min profil. Og det er fucking skræmt. Det er crazy. Så ja, jeg tror, jeg vil stoppe det her, for nu begynder jeg at blive sådan lidt all over the place. Og jeg har lidt sådan lidt, at snart er færdig. Ikke at bruge det som en undskyldning, men... Pause.